ruder, men det er en lækker rod. Det er noget tid siden, jeg har lavet en video. Det er selvfølgelig ikke okay, men sådan er det jo med os, der laver videoer til YouTube og til jer, der gider at se med. Vi starter altid ud med et hårdt, rammende engagement. Og så går det altid lidt ned ad bakke, og så begynder vi at komme sådan lidt igen. Og komme igen. Lige nærmest sådan et hjertekardiogram. Der er altid lidt flatline imellem udslagene. Og sådan er det. Nå, i dag der vil jeg lige snakke lidt om, hvad der er sket i de sidste dage, der lige har gået her, og så hvad der kommer til at ske fremover. Eller de næste dage. Det der sker, det er, at jeg lige kom hjem fra Canada. Jeg er helt færdig. Fangede det vildeste, smukkeste stør på Fraser River. Fangede bass i hundredvis. Næsten 100. Lige under 100, tror jeg måske, i alt. Jeg har, fået powerpole, som jeg skal have monteret på min båd. Og det glæder mig rigtig meget til. Det skal jeg have sat på denne her båd her. Og det glæder mig rigtig meget til, for det bliver super lækkert, når man fisker i der, hvor jeg fisker med den båd. Så skal jeg til den helt store kajakfiskekonkurrence oppe i Sverige, som er hostet af Kayak Store, min gode ven Felix, der laver det her igen. Det glæder mig til. Der tager jeg op i næste uge, og det bliver hammerspændende. Og derop, der ved jeg ikke, fordi jeg kommer til at fiske lidt rundt omkring, og jeg kommer til at sove i min bil nogle gange. Og når man er sådan en som mig, og godt kunne tænke sig at have, hvad skal man sige, strøm på sine kameraer og på sin telefon, og alle de her ting, så man kan blive ved med at, holde sin afhængighed ved lige, så har jeg skaffet mig sådan en her. Som måske bedst kan beskrives som et kæmpe, kæmpe stort en. Kæmpe stor powerbank. Det er en Yeti 400 fra Goal Zero, og den er piskende spændende. Det er et lækkert og dyrt produkt. Sådan er det jo med de her lithiumprodukter. Det her er ingen undtagelse, men til gengæld så får man også rigtig meget tilbage. Jeg vil lave en unboxing af den, og så vil jeg kigge lidt på den, og så når jeg kommer hjem op fra Sverige, så vil jeg fortælle lidt om mine, erfaringer med den i en ny video. Det tager vi. Men lige nu så vil jeg finde min kniv. Den er her. Den her. Det er faktisk Stanley kniv. Den vil jeg bruge til at åbne med. Jeg har selvfølgelig Sonny med på sættet. Min kameramand, han filmer her. Jeg vil lige måske prøve en gang. Nej, ved du hvad? Det gør jeg ikke. Jo, det gør jeg sgu. Nej, hvor ser den spændende ud med alle de her ting. Og så er en skærm der, tænker jeg. Nå, men det, vender jeg tilbage til. Lige nu handler det om at få pakket dyret ud, som man siger. Whoops. Den vejer 7,2 kilo. Og den kan simpelthen holde en hel lejr kørende. Der er alligevel plads til en hel del opladninger af diverse udstyr, og det er jo her, at jeg synes, at det begynder at blive rigtig spændende, for jeg hader at løbe tør for strøm. Og jeg hader at være afsted, uden at have mulighed for at, lade mine ting op undervejs. Jeg har en lille faktaseddel her, og det er ikke en indkøbsseddel til Fakta. Det her er en faktaseddel, som forklarer lidt om produktet her. Lad os se en gang. Boom. Jeg har jo læst lidt om den, og det var lidt skægt, fordi i, på deres hjemmeside, der stod der, at den har en 8 mm ladeport. Nu vil jeg jo ikke kalde 8 mm for en ladeport. Der er jeg vokset op med, at vi skal op i en lidt, større radius. Nå, men det her, er den. Skid, Sonny. Her er den. Den har en hank, som gør det nemt at have med den at gøre. Prøv lige at se den, mand. Hold nu kæft. Hva? Skal vi lige have ham her på? Jeg tror nok, vi skal. 12 volt. Så er der USB-ladeporte. Og så er der det her over, som er 230 volts udtag. Det her, det er fandme lækkert, hva? Helt ærligt. Lækkert design. Super lækkert design. Den vejer ikke meget. Den fortæller mig lige nu, at der er Yeti 400. 7,4 kilo. Den kan lade din smartphone op cirka 40 gange. Så kan den lade et kamera op omkring 70 gange. Der står 70 plus. Så kan den lade en pandelampe op over 70 gange. Den kan lade din tablet op cirka 10 gange. Laptops 3-5 gange. Det er selvfølgelig alt afhængig af, hvad det er for en laptop, man gerne vil have ladt op. Så kan den holde et minikøleskab kørende i cirka 7 timer. Den kan køre et 32 tommer LCD fjernsyn i 2-3 timer. Det er alligevel nok, hvis man lige skal se en håndboldkamp. Det skal man ikke, men hvis man skulle. Og så kommer de i denne her, som er den, der hedder Yeti 400. Og så kommer den helt op til 3000. Og der er vi altså ude i noget.
som er et seriøst stykke værktøj. Jeg har set dem her på nettet til mellem 4 og 6.000 kroner. Der er der lidt, hvad skal man sige, lidt penge, der skal op af lommen der. Men til gengæld, hvis man ligesom jeg elsker at være på farten, og man gør noget ud af det, så vil jeg sige, at det er en god idé. Den her kan oplades med et solpanel, som er lavet til den. Det synes jeg er vildt smart. Der er det her solpanel her, som er mest velegnet til, hvad hedder det, telefoner og sådan nogle ting og sager der. Men så har de lavet et, som kører til denne her, som lader denne her op på 8-16 timer. Full charge. Og det er selvfølgelig alt afhængigt af sollys og sådan nogle ting og sager. Men 8-16 timer, så kan man fuldstændig bæredygtigt, helt uden brug af strøm og helt uden at skulle være ved en ladestation eller en stikkontakt, få ladt denne her op igen, så man igen kan fyre alle de her mange opladninger af på diverse ting og sager. Nå, men jeg vil prøve at få læst lidt på, på den her, få kigget lidt på, hvad skal man sige, hvad den kan, og hvad jeg kan bruge den til, sådan helt konkret. Jeg synes, det er tæskespændende. Nu vil jeg få styr på alt det her råd her, og så vil jeg sige tak for i dag. Og husk nu at kigge med, når jeg kommer tilbage med, med de erfaringer, jeg har gjort omkring den her. Det blev jo vildere og vildere. Rigtig god dag. Nej. Ah.